hår. Hvad hedder det? Prøv at vente om og se den bag. Ja. Det er samme, der kommer den her bund, der jeg godt har filmet, fordi han synes, at han har styr på det. Altså snowboarder der, det er jo ikke helt det samme. Nej. Han ligger jo bare på bremser hele tiden. Ja. Det er jo ikke god sådan noget. Nej.